Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her og ved at strikke dejlige, lune sokker. Og når man strikker sådan nogle strømper, så er det rart at vide, hvad størrelse man skal lave dem i, og hvad længde de skal måle. Og der har jeg faktisk en rigtig god hjælp i denne her strømpelineal. Det er sådan en lille træværktøj med nogle geniale funktioner. For det første, så er der et pindemål. Det er jo ret praktisk, og især når man sidder med strømpepindene, og man lige måske har fået blandet rundt i de her fem pinde, jamen så er det nemt lige at tjekke pindens tykkelse. Så har vi en lineal herpå, og det vil sige, så hvis vi for eksempel skal strikke 3 cm ribkant, jamen så har vi muligheden for lige at lægge strømpelinealen på og måle vores ribkant. Det kunne også være, at vi skulle strikke 20 cm ned, inden at hælen skal begynde, jamen så har vi fra kanten og op er de første 10 cm, og så kan vi simpelthen strikke op til 20 cm, inden vi påbegynder vores hæl. Så er der fodens længde. Det er altså også rart at kan måle den. Og der er det simpelthen muligt at skubbe strømpelinealen ind i strømpen, hen så den rammer hælen. Og så kan vi trække den hen og måle herhen af. Nu er jeg lige ved knap 16 cm. Og her i mønstret, jamen der har man ofte det her petit nits mønster. Her står, hvor lang jeg skal strikke, inden jeg skal påbegynde min tå. Og det har jeg så mulighed for. Den ligger fint rundt her i hælen, og jeg skal strikke indtil jeg når 19 cm, inden jeg skal påbegynde min tå. Og linealen kan også bruges, hvis du bruger de mønstre, hvor du strikker fra tåen og den anden vej. Det er bare den modsatte vej, man måler. Så et rigtig godt værktøj. Også hvis du skal strikke til ungerne eller har børnebørnene på besøg, jamen, så kan de lige placere foden på linealen. Og så kan du se her, hvad er størrelse. Det er måske størrelse 33, man skal strikke til. Jamen, så kan man lige notere sig, at til lille Jonas, der er det størrelse 33. Så mål på skostørrelser, centimetermål og pindemål og en god facon, der passer ned i hælen. Det er simpelthen et genialt lille værktøj, når du strikker strømper. God fornøjelse!